Hej, mit navn er Mogens Møller. Jeg vil i denne video vise dig, hvordan du finder ud af, hvor lang tid din splittest den skal køre, inden du sætter den i gang. Yes. Når det er, du arbejder med splittest, så kan det nogle gange godt være en fordel, at du kan ligesom få lidt en idé om, hvor lang tid du egentlig skal køre den her splittest, inden du har et resultat. Det kan man kan aldrig få noget 100% korrekt svar, fordi du ved selvfølgelig ikke på forhånd præcis, hvor godt de enkelte varianter de performer, men det kan være fint nok at have som et værktøj til sådan lige at få en idé om, hvornår det egentlig er, at man kan forvente noget. Og der er faktisk lavet et vældig fint værktøj til det, og den finder du inde på Visual Website Optimizers hjemmeside. Du har stien herop. Du kan også gøre det, at du søger efter Calculate Test Duration. Hvis du søger på det her i Google, så får du den også frem herude som det første. Godt. Det som værktøjet kan her, er som sagt, at det kan give lidt en idé om, hvor lang tid du skal køre din test, før du har et resultat. Og det du simpelthen gør, det er, at du indtaster dine informationer her, og det som du forventer, det resultat du forventer din test den giver. Det kan selvfølgelig være meget, meget svært at vide, derfor skal man også tage lidt med et gran salt det her. Men alligevel, så kan det være fint nok. Det vi taster ind her, det er din nuværende konverteringsrate. Det kunne fx være 2%. Og taster vi ind her, hvor meget vi forventer, at vores konverteringsrate den stiger i den her test. Det kunne fx være 20%. Så har vi en number of combinations, altså hvor mange forskellige variationer vi laver i den her test her. Her tester vi bare en enkelt, vi kører bare en version op imod vores kontrol. Og så har vi den her antal daglige besøgende på vores side. Der siger vi 750 i det her tilfælde. Og så tester vi ind her, hvor mange personer vi vil køre testen på. Altså hvor stor en procentdel af de besøgende, vi gerne vil have igennem den her test. Og der vil man typisk sætte det til 100%, andre gange der kan der være nogle, man har nogle grunde til, at man måske kører det på lidt færre. Når vi har testet de her ting ind, så klikker vi her på Calculate Test Duration, og så får vi altså her tal 26 dage, ud fra de her informationer, vi har her. Så det her, det kan give dig sådan lidt et billede af, hvor lang tid din test skal køre. Som sagt, så har der jo en meget vigtig faktor her, som altså er ukendt for dig i det her regnestykke, og det er jo, hvor stor en forbedring din variant den laver. Det kan være, at den kun havde en forbedring på 5%, når du får den sat i gang, og så bliver det jo et væsentligt længere tid, at din test skal køre. Så det er selvfølgelig med ret stor usikkerhed, at man tager sig de her ting ind, men alligevel så kan det være et fint lille værktøj her. Godt, jeg håber du fik lidt ud af videoen her. Rigtig god fornøjelse med det.